Jeg er stadigvæk rimelig tør for emner, og alligevel så samtidig så sidder der hjemme og så tænker jeg, og så får jeg idéerne, og så glemmer jeg at skrive dem ned og sådan noget. Ja, du har fuldstændig ret. Det er kraftedeme for dumt, mand. Godmorgen, godmorgen. Det var lige et flyvestyrt. Et flyvestyrt. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. I ryger lige heroppe i kartoteket. Blip, blip. Sådan. Så er I fastsat deroppe. Det er torsdag morgen. Jeg ønsker dig en knaldhamrende god weekend. Jeg ved, jeg selv får en god weekend. Eller god og god er det jo ikke sikkert. Jeg kan lige så godt få en dårlig weekend, fordi jeg ved, at halvdelen af tiden, der skal jeg ligge med tømmermænd. Men jeg ønsker dig i hvert fald en god weekend, og jeg håber på, at du får en god weekend. Og jeg håber på, at jeg får en god weekend, når jeg kommer dertil. I princippet så håber jeg bare, at alle får en god weekend. Der skal bare være noget weekend, og det skal bare være godt. Det er rigtigt, jeg mangler en nærlyspære. Men det er det der med, at der er sommer, så der er ingen grund til sådan noget pjat, jo. Det er som sagt torsdag for mig, fredag for dig, og ja, jeg håber, du får en god weekend. Jeg håber, du får lavet noget af det, du gerne vil. Jeg håber, du får en god weekend ud af det. Altså, jeg antager, at festen er god, jeg antager, at tømmermændene er dårlige. Det er sådan, jeg tænker, at man som regel har det. Men om det er rigtigt, det ved man ikke. Det kan jo være, at jeg skyder forbi, at begge ting bliver bare mega godt. Det kunne da være optur. Det kunne da være optur for en gangs skyld. Jeg er på vej ud efter mine skolebørn. Klokken den er 39 nede på klokken. Det vil sige, at jeg kørte hjem fra lidt før 38. Måske 37, men jeg kan så se, det får vi så drænet lige her. For der kommer mange fra den, tre fra den side, og der kommer en bussemand fra den side. Og hvad ved det store skrumle, han vil gerne lige over. Det var simpelthen fordi en lastbil han holdt over på den anden side, og han kiggede lidt på mig og var lidt usikker på, hvor mine øjne de var. Jeg tænkte, så lutter jeg lige brillen, så kan han sgu nemmere at se det dog. Så er der ikke noget skjult der. Han sad og kiggede til begge sider op til flere gange og tænkte, nu kan. Nej, der kom der hele tiden biler igen. Når det er en lastbil, så tager han altså bare lidt længere tid om det. Det var sådan en svinetransporter. Jeg er på vej ud efter mine skolebørn, som jeg sagde før. Så tror jeg sådan set bare, at dagen den er gået i gang. Jeg er stadigvæk rimelig tør for emner. Og alligevel så samtidig så sidder der hjemme, og så tænker jeg, og så får jeg idéerne. Og så glemmer jeg at skrive dem ned og sådan noget. Ja, du har fuldstændig ret. Det er kraftedeme for dumt, mand. Når man endelig har idéerne, får idéerne, så skal der satse det, jeg må også krasses ned og skrives ned. Mit første sidste skolebarn skal ikke med hjem. Men hun skal med ud på skolen. Det er rart nok, så skal vi ikke ned ad den grusvej senere på dagen. Så har jeg så ikke så længe til at sige farvel til jer i. Og det er jo også hårdt. It is very, very hard to be a nisse mere. Men det var så det, jeg sagde. Nu endte man med at trække tiden deroppe, fordi at lastbil, flere biler. Ja, ting tager bare den tid, ting tager. Og det kan vi ikke komme udenom. Lidt ligesom Riberhusost. Riberhusost. Tager bare den tid, ost den tager. Eller hvordan er det, jeg ved ikke. Jeg er pisse ligeglad. Jeg får en dill i øret. Ej, det sagde du bare ikke, Brian. Det klipper vi lige ud i det der. Men har du nogensinde tilbudt dit hundkønsvæsen, din kæreste, din partner, din... hvis du er i den alder, har du så nogensinde tilbudt hende det? Bare for at se, hvordan hun reagerer. Nej, jeg vil ikke have den i øret. Så put den i munden i stedet for. Nej, nå, heller ikke. Sure løg. Så vend måsen herover, så kan jeg da lige... undulere dig. Men altså, som sagt, jeg er på vej ud efter mine skolebørn, og så er dagen gået i gang. Det er torsdag. Jeg skal højst sandsynligt have den tur der fra Stenild til Skibsted og så tilbage igen. Nu må vi se, om vi kan bringe brændstoffet ned, hvilket jeg tvivler på. Men lad os prøve. Se, hvor godt det går. Altså, jeg beklager meget. Her den anden dag, der havde en bussemand i kanten. Og den anden dag, der havde jeg noget snask i øret. Altså, jeg beklager meget, men jeg er skis med mennesker. Jeg havde sådan en sort dims til at sidde herovre, men de kommer altså fra mine hørebøffer. Altså, I ved, hvor meget jeg piller mig i øret i forvejen. Så tror I ikke også, jeg piller med de andre huller? Jo. Og så er det, altså, der bliver der bare overset noget, det beklager altså meget, I skal sidde og kigge på. Og man kan jo ikke lade være med, at det der, de plejer ikke at stikke ud i hans snudeskaft, det der, de plejer ikke at være i øret. Så sidder man bare og glor på det skidt, ikke? Eller hvis det er inde i øjenkrogen, for eksempel. Man sidder bare og glor på det skidt der, mand. Det er simpelthen frustrerende, så det basker. Og jeg koncentrerer mig overhovedet ikke. Jeg har bremset hele vejen ned ad den her bakke her. Vi ses senere. Jeg har samlet alle mine børn op, og jeg har sat alle mine børn af. Og der er styr på skidt, og ikke skidt på styret. Det er dejligt. Der er lort på rettet derimod. Nå, okay. Så skal du have mærke noget at sige, Brian. Ja. Ja, det ved jeg godt. Men det strøg bare lige ud af munden af mig. Jeg er på vej over for at tanke. Der er huller i vejen. Der er hår i ørerne. Jeg er åbenbart ved at være gammel.
Jeg har fundet en løsning på mit radioproblem. Det er fedt. Hvordan har jeg gjort det? Jo, jeg går bare over på medieplayer eller medieafspiller eller et eller andet, som ikke er radio, som bare... Problem løst. Nu har jeg ingenting i baggrunden. Det er nice. Det andet var frustrerende. Ja, ellers så går det sgu godt nok. Altså, vi har en stjerne på de tre søjler. Vi kører 9,3 lige i øjeblikket. Og ja, det er sgu godt nok der. Så der lavede jeg det nummer, som alle andre gør. Og jeg sidder faktisk og bander og svogler over mig selv lige nu. Blink i det, jeg drejer. Men der var ikke nogen bag ved mig. Da den blå bil popper op foran mig, der kan det godt være, at jeg ligesom tænker til mig selv. Måske så burde jeg blinke. Så det køretøj ved, hvorfor jeg kører så helgulæns langsomt derude, hvor alle andre kører så helgulæns stærkt. Nu ved jeg, hvorfor. Mit blinklys sidder i den side her, men der sidder min nedgiringspind også. Og så tænker jeg, jeg har trykket på et eller andet herovre, så skal jeg ikke trykke mere. Jeg kunne forestille mig, det er det, der foregår i min lille fede hoved. Men man skal aldrig sige aldrig. Jeg har så fået at dreje den karret der, mand. Mor, far for 11. Mennesker. Og så sad han bare og smil helt vildt åndssvagt til mig, som om jeg... Se, hvor dygtig jeg er med store BMW. Hold nu kæft og flyt dig. Gør dusch, mand. I den lille netchip. Hvad skal vi snakke om? Hvad skal vi sige? Hvad skal der ske? Hvad skal du bruge din weekend på? Ved du det? Ved du det allerede nu? Ved du, hvad du skal bruge din weekend på? Spørgsmålstegn. Yeah. Hvis du ikke ved, hvad du skal bruge din weekend på, så har jeg her med nogle idéer. Sofa, film, computer, PC, spillekonsol, madlavning. Du har en hus, en have, så en tur på græsplænen. Altså, ja, det kan du sådan set gøre, hvad du vil jo. Det kan være, at du skal gøde den, det kan være, at du skal slå den, det kan være, at du skal tømme den for mos. Det kan også være, at du bare vil ud og ligge og dase den ude på græsplænen, hvis det er, at det bliver godt vejr jo. Det er jo ikke til at vide, hvad du lige står og brænder inde med eller føler for. Altså, så kan vi også tage det kedelige. Huslige pligter. Der kommer det kedelige. Nyt sengetøj. Luftdynen. Støvsuge. Nej, du skal nok næsten gøre det i omvendte rækkefølge. Tør støv af, og så støvsuge. Vask gulvet. Når du er færdig med det, så er du mega glad for det. Luft ud. Hvis du har penge, så tag ud og shop. Tag ud og opleve noget. Spring elastikspring. Spring faldskærm. Tag i forlystelsespark nu, når de alligevel har åbent. Ikke? Jeg kender til Forop Sommerland, og jeg kender til Djurs Sommerland. Og det er faktisk lidt uhyggeligt. Jeg tror, der er flere. Jeg har udtalt mig, at Bongbongland ikke eksisterer længere. Jeg tror, jeg har haft en misforståelse af en kommunikationsfejl. Jeg har fået at vide og er blevet rettet op på, at Bongbongland eksisterer stadigvæk. Den fejler ikke noget. Jeg tror, min familie har sagt, at de havde åbent sidste dag her for en måned siden. Og så tænkte jeg bare, nå, men så er de lukket. Så eksisterer de ikke mere. De drejte nøglen om. Der skete ikke mere. De kunne ikke overleve. I don't know. Men det var den tanke, jeg havde. I den måde, det blev sagt på. Nå, men den er der ikke mere. Jamen, så er den der ikke mere. Så vi kunne ikke tage i Bongbongland. Så tænkte jeg, så eksisterer den nok ikke mere. Der kunne man godt måske godt have været. Det er sidste dag for sæsonen, det var for en halvanden måneds tid siden. Okay, så det er sgu til at forstå. Sæsonen, det ved jeg, så genåbner de igen næste år, ikke? For helvede. Men nej, nej. Gør det lige lidt mere kompliceret, ikke? For helvede. Og hvis du har penge, så kan du også tage i byen. Mødes med nogle venner. Tag ud og sprit. Nu sagde jeg madlavning før, ikke? Start en grill. Inviter nogle venner. Lav noget foder. Ha' en hyggelig aften. Hvad er der ellers? Jamen, det ved jeg sgu godt. Jo, altså hvis du har rigtig mange penge, så tag et weekendophold. Tag ud og rejse. De siger, Paris og London er nogle rigtig fine byer at besøge. Bare lige på et weekendophold. Ja, det ved jeg ikke. Nu sidder jeg bare og slynger idéer ud. Jeg kunne faktisk godt tænke mig mange tingene selv. Bare lige for at sige noget. Jeg vil ønske, at jeg kunne få klippet græsset. Jeg vil ønske, at jeg kunne få ordnet haven. Jeg vil gerne have ryddet alt i min have for buske og træer på nær de hække, der danner hegn om huset. Ikke? Og så kunne jeg godt tænke mig at få lagt græs i det hele, og så få det plant ud, så det er flag, så det er lige, i stedet for den her ujævne have, jeg efterhånden har fået mig, på grund af, at jeg har forsøgt at trække mælkebøtter op. Der har dog ikke været nogen, hvilket undrer mig et eller andet sted, hvilket er positivt, jeg er mega glad for det. Jeg tror, vi har haft en enkelt mosegris, eller sådan et eller andet, og det var det. Så der blev lige på muldvarpeskud, og så har fjernet et andet træ, og så er der blevet en lunk der også. Altså, der er ikke noget lige i den have der, hvor jeg bare tænker, ej, var det bare skønt at gå på sit eget græs helt ny, ind imellem tæerne. Fordi der er både tisler, der er mos, og der er alt muligt, der ikke skal være i græs. Jeg synes faktisk, det er mega svært at holde en have. Jeg synes, det er mega svært at holde en pæn græsplæne. Og nu skal du ikke komme med en lang forklaring. Du skal bare komme og gøre noget.
Kommer bare hjem, så holder bare fire maskiner. Hvad sker der her? Det er det, du sagde på vloggen her den anden dag. Ja, det er... Okay. Og hvad kommer det til at koste? Vi sender regningen. Nej. Man skal passe på, hvad man siger. Man skal fandme passe på, hvad man siger. Vi ses senere. Jeg er næsten over i tankenlægget, mand. 20. Jeg forstår ikke det her litersystem længere. Jeg plejer at ligge over 20. Så jeg har enten kørt pænt, hvilket jeg tvivler på. prøv at se her. I skal lige se noget. Boop! Nu ved jeg godt, den har den der på, men det var i tilfælde af. Det var i tilfælde af, hvis jeg nu skulle køre galt. Eller i tilfælde af, at jeg nu skulle køre, ikke? Og så sidde her og forsøge at passe mig selv, og lige pludselig falder skidtet ned. Så riser den jo linsen og alt sådan noget. Så tænkte jeg, så var det bedre at have det der cover på. Så ville det sgu da være meget bedre at have coveret på. Der er lige en anden ting, jeg også skal vise jer. Prøv at se her. Jeg ved ikke, om I kan huske på den gamle bus, der fortalte jeg, at den indikerer, hvis du har en pære, der er sprungen herude, hvorimod andre køretøjer som regel ikke gør. Så nu starter jeg den her op, og så fortæller den mig, netop, hvilket pære det oven i købet er. Det er faktisk lidt fascinerende. Okay, det gider han så ikke lige nu, eller what? What the fuck? Hvorfor er den gået i tysk mode? What the fuck is wrong with you, Mercedes? Du er i Danmark. Gider du at tage dig sammen? Men okay, den siger så højre førerlys. Eller kørelys. Hvorfor snakker den tysk til mig? Det har jeg da ikke bedt den om. Ej, hvor træls. Og det magter jeg sgu da ikke, mand. Jeg er ikke tysk. Jeg fatter ikke en skide tysk, mand. Ja, det er hissig. Ja, nu bliver jeg hissig. Nu bliver jeg galt. Det gider jeg ikke. Det kan jeg ikke med. Det kan jeg sgu ikke med. Det er fandme bedre end mit nervesystem, det holder til. Vi ses. Klokken den er lidt i 12, og jeg er på vej over for at hente min 12-tur, der går til fra Stenild til Skibsted og retur. Og Überfyrsten igen vil gerne have at vide, hvordan det går, om jeg får turen, eller om hun kommer ud derindfra, eller om jeg er før hjemme, fordi han har nogle problemer med at få 14 turene til at hænge sammen for ham. Så det siger, at han mangler måske nok lige en chauffør eller noget. Jeg havde en drøm i nat faktisk, hvor jeg blev sindssygt galt på min datter. Og hvorfor? Fordi pigebarnen, hun valgte at tage stoffer. Og så sagde hun, det er okay, det er bare en lille smule stoffer, du har sagt, det er okay, så længe jeg gør det sammen med dig. Jo, men sgu da ikke, så du bliver afhængig af det, barn, og du behøver sgu da heller ikke nødvendigvis at prøve det. Jeg blev helt galt i bær. Altså, det var sådan helt åndssvagt, så sur jeg kunne blive lige der. Der blev jeg faktisk lidt chokeret over mig selv, egentlig. Det er jo kun amfetamin. Ja, kun! Altså, for helvede, barn, du... Så er det endnu mere galt. Og så har jeg lige set Christian Drastrup sidde og snakke om... Jamen, jeg ser meget Christian Drastrup, og jeg har sagt til jer, at det skal ikke handle om ham. Men det kan godt være, at det en lille smule kommer tjæt. Hvorfor? Fordi at Christian Drastrup... Jeg har masser af videoer af ham endnu, som jeg ikke er igennem. Jeg er ikke færdig med ham endnu. Hvad jeg gerne vil sige her? Jo, det er simpelthen fordi, at han streamer hans klipperedigering. Det synes jeg faktisk har et eller andet over sig. Jeg synes, det virker som en fed idé. Du kigger det hen over skulderen på ham. Om han integrerer eller sådan, om han skriver kommentarer eller et eller andet. Altså, hvis det var mig, så vil jeg sige, du får lov til at kigge med. Og det er det, du kan. Fordi jeg er nødt til at kravle ned i sådan et hul. Et fokuseringshul. Jo mere gravet ned jeg er, jo mere fokuseret er jeg på den opgave, jeg sidder med. Hvis jeg har en hund, der forstyrrer mig, en datter, der kommer og snakker til mig og alt sådan noget der, så skal jeg til og fra min redigering. Og hvis jeg så også skal til at sidde og være aktiv i en chat, som skriver til mig, altså den bliver, hvis jeg skulle gøre det, vil den blive smidt om bagved, hvor i der står, du kan se med, men jeg svarer ikke. For jeg forsøger at koncentrere mig om det, jeg laver. Og det var sådan set det var sådan, jeg havde tænkt mig at gøre det, hvis jeg skulle have gjort det. Jeg ved godt, det kan man ikke gøre, nej, men så er der andre dage, hvor I kan komme ind og sige hej, ikke også? Jeg har nogle streaming-dage, hvor man kan komme ind og sige hej, hvis man har lyst til det. Apropos streaming, jeg ved ikke, hvordan min streaming kommer til at foregå i sommerferien. Og slet ikke nu her på søndag, fordi jeg har tømmermænd på søndag. Og det er ikke sikkert, at jeg gider. Det er ikke sikkert, at det bliver til noget. Det er ikke sikkert, at jeg ved ingenting. Så lad lige være med at forvente, at jeg kommer på søndag på forhånd, tak. Så har jeg ligesom smidt infoen op, ikke? At jeg vil ikke være aktiv med chatten. Jeg vil bare lade jer kigge hen over skulderen på mig i det, jeg redigerer. Det var sådan set det, der var planen fra min side af. Christian, tror jeg, er aktiv i chatten, forsøger at streame, men nu viste han mig så, at han kunne multitask. Han sad og lytte til et eller andet musik her den anden dag, eller sad og så en film eller et eller andet, mens han havde mig kørende på min stream, mens han samtidig sad og redigerede. Det er mit hoved slet ikke kunne kapere. Der var sådan gået helt... Det er for mange ting på en gang. Det kan jeg slet ikke med.
hvad skal jeg med alle de ting på en gang? Altså, jeg er nødt til bare uno ting afstikke gangen gewesen. Danken schönen bitten Jensen Knudsen. Jeg er næsten herovre, hvor jeg skal samle op og hente. Jeg tænker bare, at vi ses, når jeg formentlig er her tilbage. Hvis jeg ikke får turen, så ses vi lige om ganske kort. Og hvis vi ses, og det gør vi så lidt alligevel, om jeg så får turen eller ej, så ses vi om ganske kort. Lige næste klip der. Men møgen så længe. Vi ses senere. Den kan jeg lige få mig igen i tidligere lydklip. Jeg har lige kørt dem tilbage i retur, og nu fik jeg så 140 vognløb, som skal hente børnene over på Artens Skole 55. Og jeg tror nok, at det her det er den hurtigste vej derover, sådan lige umiddelbart. Kunne da tage den hen over Ravnkilde også, jo. Ja, vil det ikke være hurtigere? Eller vil det være hurtigere over til Vebbestrup og så bagom? Det er jeg faktisk lidt i tvivl om, hvad der egentlig vil være hurtigst. Pointen er bare, at jeg kommer derover, fordi han har problemer. Yberfyrsten har ringet til mig og sagt, at han har problemer med at få klokken 14 børn hentet. Det tror jeg også, jeg har nævnt i tidligere klip. Men vi var helt nede på 8,7. Vi var oppe på 9,2 og kom ned på 8,7. Så gik den opad igen. Og lige nu der ligger den så på 8,9, fordi at jeg kørte lidt grimt. De spurgte, om jeg ikke var sød at holde ind, så de kunne få nogle Vebbestrup-is. Så sagde jeg, at jeg har ikke meget tid at give af, så hvis du kan skynde dig, vil jeg gerne holde ind. Men jeg vil ikke have, at I spiser isen i vognen. Nej, okay. Må jeg så sidde og holde dem? Jamen, det må du gerne, men altså, vi engang på et tidspunkt i firmaet har vi kørt over og hentet is til flere personer. Og så har de pakket dem ned i sådan nogle kageæsker og puttet staniol og folie omkring. Eller folie, staniol, folie. Hvad hedder det? Hedder det ikke folie? Og staniol, det er det samme. Sølvpapir. Det er en tredje måde at sige det på. God damn it! Folie, staniol, sølvpapir. Hvorfor har vi så mange udtryk for det samme? Spørgsmålstegn! Jeg kalder det folie. Hvorfor kalder jeg det folie? Hedder det ikke folie? Folie kan også være... Nej, det er cellofan. Cellofan, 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 cellofan. Nå, så plejer vi at få staniol omkring sølvpapir. Og når vi så har fået det omkring, så holdt de lige lidt længere over til virksomheden, fordi sol, varme bryder ikke igennem. Så de lå lidt og kølte hinanden og sådan noget, det var faktisk mega godt. Så havde man, så kom man over med fire is med forskellige drys på og sådan noget, og man sendte bare lige pengene til den der person der gik ud efter. Så det var mega lækkert, når man så lige stod derovre i sommervarmen, og så kom der lige et bui med en gang is. Ja, det var ikke fjollet. De fik dem så på to plader, og så skyndte jeg mig at køre tilbage, så de kunne få dem spist. Fordi jeg ved ikke, at de spiste dem i vognen. Og for at de ikke skulle smelte for meget, så synes jeg, det var en god idé at lige at tage dem lige kølestærkere. Måske ikke det praktiske, måske ikke det smarteste, måske ikke det lovligste. Men jeg holdt mig inden for fartsgrænserne, så der er ikke noget piv over. Jeg kan godt slappe af derovre. Miniature politibetjente mænd. Hvad er det, Nian, han kalder dem? Internettets politibetjente eller sådan et eller andet. Nå, det var lige meget. Pointen er bare, jeg er på vej over til Arden for at hente nogle børn derovre. Når jeg er færdig med dem, så er det mine egne skolebørn antager stærkt. For jeg ved ikke, jeg har ikke hørt andet. Og jeg tror delvis, jeg når det til tiden. Jeg kører i hvert fald efter de der Mostaggers. Og jeg skulle så have været over i Arden for at hente børnene. Jeg har så scoret mig et flat bagdæk. Jeg ved ikke, hvor slemt det er, men det er først nu, jeg opdager det, fordi jeg har kørt så stille og roligt og langsomt over fra Skibsted af. Så jeg ved ikke lige, hvor fanden jeg har scoret mig det. Men det, nu kører jeg lige over til Ravnkilde. Håber lidt, at jeg kan finde et dæk, der er luft i derovre. Fordi jeg, det er fandme dumt at bare putte luft i, og så finde ud af, om en halv time, så er det luftfæsen ud igen. Det vil jeg være lidt irriteret over. Fordi så holder jeg et andet sted i stedet for, hvor jeg måske slet ikke har nogen sandsynlighed eller mulighed for at gøre noget. Så det her, det er ikke lige toppen af poppen, det må jeg sgu altid stå. Jeg skulle jo som sagt lige have hjulpet den kære Yberfyrst med at få kørt nogle børn. Det kan godt være, at den holder på luften, men jeg synes bare, lige pludselig så virker den utrolig slingeragtig. Og den virker også, som om den flexer lidt den vej der. Semiflad, det forstår han ikke. Enten sådan flad, eller også sådan ikke flad. Jeg gik jo bare i panik, da jeg så det dæk der, fordi sådan skal et dæk altså ikke se ud. Og jeg bemærkede det nok dengang, da jeg overhalte en lastbil hen over et humpel. Hvad gør du? Ja, jeg overhalte en lastbiler kører utrolig langsomt hen over humpler. Hvorfor? Fordi at de har kaffemaskiner, mikrobølgeovn og alverdens skidt og lort inden den kabine, styrehus, whatever. Men det er klart, det der inden deres liv, det foregår, så jeg forstår det udmærket godt. Jeg forstår godt, at tingene de er der. Jeg føler virkelig, at jeg er begyndt at tippe den vej der, om det er fordi vinden kommer derovre fra, det ved jeg ikke. Nå, men jeg kører op på værkstedet, så må vi se, hvad fanden vi kan gøre ved. Fordi det ser ikke godt ud. Det gør det. You try, you just buy it.
Jeg har fået skiftet dæk. Hurra for det. Det kunne jeg godt finde ud af. Helt mongol var alligevel heller ikke. Fedt nok, mand. Men der er stadigvæk, hvad fanden var det, det var? Jo, mine boser, de er bare helt mobeskidt. Det er da ikke særlig fedt, der. Det synes jeg i hvert fald ikke er særlig fedt. Så skal vi lige slå for den her igen, kompressoren. Så er vi simpelthen lige i gang med at sætte en rude fast, og sådan ser det ud. Jeg har så bare oplevet, at vi spændte den til gulvet i stedet for. Men så har det måske mulighed for, at den rusher. Det ved jeg faktisk ikke engang. Sådan kan det gå. Jeg ville have kigget efter en børst, men jeg synes ikke, der er nogen af de børster, der er herovre, der er sådan ren-agtige. Hvor man tænker, den bruger vi kun til meget, meget fine ting. Og luftapparatet. Blæsebælgen. Blæsehalløj. Har vi sådan en der? Det har vi faktisk. Det er eddermame kompressor med noget smæk på den over, mand. Min, den derhjemme, den har slet ikke så meget smæk på. Det er sådan helt forfærdeligt-agtigt. Jeg vil ringe til Yberfyrsten og så sige, at jeg er på vej over til Skørping Skole, fordi jeg nåede jo ikke at køre de der børn der kl. 14, desværre. Så det var lidt noget lort. Vi ses senere. Yes, jeg har fået samlet skolebørn op, og jeg har fået sat skolebørn af, og jeg har ikke noget flat dæk længere. Så det var udmærket skift, vi lavede der, men jeg er lidt nervøs for, at jeg får sådan nogle... at det dæk, jeg har... Jeg ringte til Yberfyrsten og sagde, at jeg er på vejen igen. Jeg sagde, hvad så, har du puttet luft i, eller skifter du det? Jeg har puttet luft i. Nej, jeg skifter det, selvfølgelig gør det. Hvad så med det andet? Skifter du også det? Nej, det gjorde jeg så ikke. Det var kun et dæk, jo, der er syg og dårlig. Nå, siger han så. Siger, holder det barn bare der for at holde, eller har hun planer om at cykle på sin cykel, eller hvad sker der for det barn der, mand? Altså, seriøst, mand, det barn der, det er meget ubehageligt med det barn der, Jeg bryder mig ikke om det barn der, det er psykopat, og det cykler den forkerte side. Og så bare sagde jeg bare, jeg tænkte til mig selv tænkte jeg, nu skal du bare høre efter. Vi skifter dæk, og så ringer vi til Yberfyrsten, så siger vi, vi kører klar. Det gjorde jeg så. Så ringede jeg til Yberfyrsten og sagde, jeg er klar. Jeg regner bare med at tage mit eget. Du har fået styr på den der, som jeg ikke nåede. Ja, det kan du tro, jeg har. Godt. Undskyld. Og han spurgte, har du pensionister i morgen? Jeg siger, ja, det har jeg. Godt. Når du fandt med pensionister, så kigger du lige forbi værkstedet. Jeg får værkstedet til at kigge på det, siger han så. Og så siger jeg, fint, så gør vi det. Så kommer jeg bare på værkstedet i morgen, når jeg kører pensionister. Så vi skal lige derover i morgen. Og det bliver så mandag for jer, jo. Jeg ved ikke lige helt, hvordan jeg slutter sommerferien af, og hvordan jeg starter den igen. Den går jeg og grubler lidt i. Gennem det afsnit fra starten af sommerferien til slutningen af sommerferien. Sådan så, når jeg går på arbejde igen, så har jeg et klip til at ligge. Sådan så, når jeg så er færdig med det klip, eller når vi så bruger det klip, så er jeg i gang med at producere et nyt klip. Ja? Eller om jeg skal smide det mandag weekenden efter, hvor jeg ligesom er gået på ferie. Eller om jeg skal lægge det op i løbet af weekenden. Problemet er jo så bare det, at når jeg går i gang mandag over i den anden ende, eller hvad det nu bliver, der har jeg jo ikke noget til jer. What dalen do I do? Jeg ved det ikke. Jeg vil bare sige så meget, at jeg giver ikke mere for dig. Og den skal vist lades op, tror jeg nok. Jeg vil gerne sige tusind tak for i dag. Tusind tak for denne gang. Kan du have en rigtig god weekend, og så ses vi igen på mandag. Og så hold dig i godt humør, og hold den flyvende. All the way, Trude Weekend. Yeah. Mit navn er Brian, og det her det er den danske brumbasse. Kan du holde den flyvende?